Tommy Dejbjerg, du er med her på Videnskabsministeriets Datacamp 2010, der handler om at få offentlige data i spil. Hvad håber du at få ud af dagen i dag? Jamen, jeg håber, at det her ikke er en indgangsforestilling. Jeg håber, at vi går herfra og har snakket med nogle folk, som har lyst til at gøre noget mere langsigtet for det her og komme igen næste år. Nogle, der har lyst til at forene sig lidt og så arbejde for, at de her applikationer, vi får lavet, de også bliver udbredt bredt. Hvad er din vision for at få offentlige data i spil? Hvad kan der komme ud af det? Jeg håber, at vi kan gøre det lettere at bygge offentlige systemer, og vi kan gøre det lettere, og vi kan gøre det billigere. At det bliver mere et spørgsmål om, at det er nogle Lego-klodser, vi sætter sammen, i stedet for at vi starter fra scratch. Så jeg håber også at få en dialog, der rækker ud over åbne data og rammer den måde, vi bygger offentlig IT på, og få nogle rationaliseringsemner bragt op i dag også. Skal offentlig IT bygges på en ny måde i fremtiden? Det håber jeg. Jeg håber, det kan tage mere afsæt i behovene. Jeg håber, at der kan være sådan en kortere time to market, at man kan kigge på udbudsprocessen. Så jeg har mange ting, jeg gerne ønsker at se ændret, men det her det er en god legeplads, kan man sige, at starte ud på. Jeg har også hørt dig tale om, at der skulle være behov for en slags forening for de udviklere, der benytter sig af offentlige data. Kan du sige lidt mere om, hvad du har af idéer på det område? Min idé er egentlig, at både udviklere og datajæger og datajournalister, som vi også kalder dem, at de simpelthen går sammen i en forening og så hjælper hinanden med at hjælpe myndigheder i gang, eller hjælpe kommuner i gang, og så også sammen bygger nogle ting. Så vi sådan ligesom får best practices forankret, og vi også får synliggjort mange af de ting, der faktisk sker i dag. Det er sådan rimelig klart for mig i den sidste uge op til den her datacamp, at folk faktisk ikke ved ret meget om, hvad der ligger derude. Udviklerne ved ikke ret meget om, hvilke data der er, og dataanvenderne ved ikke om, hvad man kan udvikle, hvad der er de tekniske muligheder. Så jeg håber at kunne forene dem og så få en effekt ud af det. Synes du, at de ting, Videnskabsministeriet gør for at få data i spil, er tilstrækkelige? Ja, jeg synes, at Odis initiativ har vist rigtig gode takter her det sidste års tid. Både med konkurrencen, vi havde tidligere på året, hvor vi kårede nogle vindere, som fik konkret økonomisk støtte til at komme videre med åbne data. Men også et initiativ som det her, hvor man får videnskabsministeren til at åbne og sanktionere sådan en dag. Det skal de virkelig have stor ros for. Tak.